hvordan, når vi skal lægge dem ud, fordi vi ikke ud enkeltvis. Jeg tror, vi har givet et billede, hvor der ligner som et tekst, der er der. Så har jeg bare kørt to hurtige spørgsmål. Og så er det noget specielt. Men en af dem, det er ikke det samme som den. Thank you.